ham julefis. Oj, cukra, a nie multum jest Ravensgradski? Men så er der ligesom at hugge kæreste. Oj, Konevski, Laski, Unski? Uden hjemmeboende børn. Dora, Bolsje, Sjolsnevski? Og næsten ingen børnebørn. Настравя, камарадки, Фински? Скоро. Настравя, Ravensgradski? Skål, og skål, Annette. Det er også en stor glæde for os at vide, at du er blevet en velintegreret i familien. Både som taxilejs fra Frederikshavn og som onkel Fik. Som papbedstefar. Specialist i dagspuber. Specialist i blæskift. Og fabrikata Nevski Bronski. Og samling af klapvogne. Настравия, камарадски, фински. Åh, kammeratski. Гайдовча, Рос Советский. Du har jo altid levet efter partiets regler. Volski, Døjbabulska, Hyggi. Derfor var det svært at finde et hjem. Donald Ravensgradski, Nevski, Patirski. Hvor konen ikke helt arbejder efter disciplinen. Nej, Bolsjelavski, Nev, Hanski, Hokski, Hakski. Og hvor den lille dreng har sine helt egne regler. Volska, Kosmoliska. Det er meget flot og disciplineret. Dojko i mir vodski snoski. At du har kunnet holde dig i ro. Dora hokski doj snoski hojski. Men du er jo et roligt menneske. Lotto den Santa Claus, Motisco de la Mama. Pommelondo. Det ses så tydeligt til jul, når du får besøg af din nye tyske ven, Kasper Melunder. Здоровья, камарадский, печки. Нет, hvor ondt. Desværre er det ikke blevet os for ondt. Moj, lugi, privatski, glamorski. At se dit fine hjem i Frederikshavn. Mojko, systemski, volski. Men vi har da hørt, at det er fyldt med. Rimski, Galasnikov, Yska Molotov. Til randen med værkevarer, såsom Lene Bjerg og Georg Jensen. Gold, Dati, Brom, Lada. Desværre ikke i det passer altså ikke. Og en ny bil er det også blevet til. Nevski, Stabenska, Paletski, Kommunistski, Go, Lugi. Desværre ikke i partifarve, men dog en, der kan ses. Kasko, Dolimo, Dekorui, og Ravensgradski, Bolsje. Og det er en god ting, når du skal bringe Annette og børnebørnene sikkert rundt. Mangi! Dera Pakalja, Kloatski, Bentinec.
på ikke helt at falde i kapitalismens klør.